dejligt job. Ja. 10 for en masse fotografer og arkivfolk og billeder og rundt. Ja. Hvad der skete. Ja. Og så måtte du en sjov person. Lægger 500 kroner ud på den gamle kommode. Kan du bare tage. Så. Det tager du heller ikke andet. Jeg elsker den musik der. Thank you.